Brooks Ghost 11. Her har vi herremodellen, og her har vi damemodellen. Brooks Ghost 11 er absolut vores mest solgte neutrale løbesko. Ja, sådan en sko, som næsten alle synes sidder fantastisk på foden. Det er en sko, som Brooks har kørt med i rigtig mange sæsoner, og har vundet flere priser, blandt andet i Runner's World Magazine, som bedste neutral sko. Det er sådan en sko, som er til neutrale løber, og som har brug for rigtig god støddæmpning, men en meget responsiv støddæmpning. Den version 11 har fået den her nye trælags mesh overdel, som gør, at den er lidt lettere end tidligere versioner, men også mere åndbar end den tidligere værre. Vi synes, at det giver et bedre fit også omkring midtfoden med den her nye overdel, end i de tidligere versioner var. Men det var altså Brooks Ghost 11.